Gys og historier om monster og hvad ved jeg. Tænk blot på for eksempel Kenneth Bøgh Andersen, men også på Jakob Weinreich, som er her, og som ikke har noget med Torben Weinreich at gøre, kan jeg helt så sige. Det er rigtigt. Men altså her kommer Jakob Weinreich og fortæller, eller læser op af nogle kommende monsterhistorier, som faktisk altså er planlagt til udgivelse senere. Velkommen, værsgo. Tak skal du have. Allerførst vil jeg så lige sige, at den pæne facade er bare overfladen. Der lurer dæmonerne her. Og det var, jeg må også lige korrigere indledningen her, fordi nu siger han monsterhistorie, og det er ikke helt rigtigt, men det kommer vi lige tilbage til. Jeg stiller mig lige herovre, så er det bedste forhold til. Jeg hedder Jakob Weinreich, og jeg skal fortælle lidt om en serie i dag, der hedder Gyserklubben. Og det er lidt underligt at være med en serie, som ikke er kommet nu. Og nu kommer først til Forårsparken i Dansk Erforening, de første to eller tre ben, og så kommer resten så til i Efterårsparken. Så der findes ikke nogen forsider på, for eksempel, så jeg vil ikke læse højt fra en stak papir. Men sådan er det. Jeg er nok mest kendt for den serie, der hedder Monsterjægerne, som der måske er nogen, der kender, som lige i øjeblikket går som biograffilm. Og Monsterjægerne er jo i sagens natur en serie, der meget handler om monster. Og det kunne jeg godt tænke mig i den her nye serie, så at komme helt væk fra. Så det er det, man kan sige, der er den helt store forskel, fordi målgruppen er måske nogenlunde den samme. Det er mellemtrinet. Den er sådan sat til. Det er, hvad kan man kalde det, realistiske gys. Varulvene, zombierne, dæmonerne, alle de der, de er smidt ud og erstattet af det gys, som man kan finde i hverdagen, hvis man er tilpas uheldig. Gyserklubben handler om fire unge, to fra 5. klasse og to fra 6. klasse, som sådan meget, meget, meget kort fortalt giver hinanden uhyggelige opgaver. Man kunne måske kalde det en, kan jeg huske den gamle tv, der hedder Den Hvide Sten. Det er måske en Den Hvide Sten i en gyserversion. Og serien bliver illustreret af Peter Snejbjerg, som efter min mening er Danmarks bedste illustratorer. Han har tegnet de fire børn heroppe. Der kommer 5 bind i alt, og jeg tror, I bare vil læse højt fra det. Så kan I bedre få Danja et indtryk af, hvordan det er. Og som sagt må I tage til takke med nogle papirer, for bogen er ikke lavet nu. Bøgerne er ikke lavet. Kapitel 1 hedder En mystisk bog i bind 1, og bind 1 hedder Voodoo-dukken. Villas slukker lommelygten og sidder helt stille i mørket. Det kilder i hans næse. Luften i loftrummet er tør og fuld af støv. Det er en varm sommer eftermiddag. Han kan høre sin egen vejrtrækning. Nu kommer jeg! Alexander råber så højt, at Villas får et chok og er lige ved at tabe lommelygten. Alexander er Villas storebror. Han er 2 år ældre end Villas og går i 8. Og selvom han vist nok synes, han er lidt for gammel til at lege gemmeleg på loftet, bliver han altid grebet af det, når de først er begyndt. Villas har det på samme måde. Loftet er både sjovt og spændende, og lidt uhyggeligt. Mor og far vil ikke have, at de leger heroppe. Blink nu på den lygte! Alexander lyder en smule irriteret. Villas griner for sig selv. Han ved godt, at det er en del af lejen, at den, der gemmer sig, skal blinke en gang imellem. Ellers har den, der leder, ikke en chance. Alligevel venter han et øjeblik. Bare for sjov. Og hvad nu, hvis jeg ikke gør det, driller Villas. Ringer du så og klager til Eskildsens spøgelse? Alexander siger ikke noget. Villas kører om pusle i mørket. Eskildsen er den gamle mand, der boede i huset, før de flyttede ind. Han er kommet på plejehjem. Måske er han død. Jeg bliver virkelig bange nu. Kan du høre, hvordan jeg ryster i bukserne? Alexander forsøger at spille sej. Blink nu bare med den lommelygte, så vi kan blive færdige. Ellers gider jeg ikke mere. Mor og far kommer snart hjem. Endelig blinker Villas. Alexander har ret. De må hellere komme ned i en fart. Der er du! Alexander tænder sin lommelygte og lyser Villas i ansigtet. Bøh! Råber Villas med et fjodet grin. Eskildsens spøgelse kommer og tager dig. Villas springer frem mod sin storebror med armene strakt frem foran sig. Sådan går et spøgelse, der ikke griner, Alexander. Du er en zombie. Det er jeg også, Villas går til angreb. Eskildsen er blevet træt af at ligge ned i jorden. Så nu har han rejst sig fra graven. Drengene griner. Alexander tager et skridt baglæns og falder pludselig så langt han er. Au! Ømmer han sig og tager sig til albuen. Hvad sker der, spørger Villas. Ja, hvad tror du? Min albu selvfølgelig. Alexander holder sig stadig for albuen. Hey, hvad er det for en kasse? Villas peger. Den har jeg ikke set før. Han lyser med lommelygten. Drengene kigger på en lille kasse, der står kilet mellem et bord og nogle havestole. Den er fuld af støv. Villas er allerede ved at åbne kassen. Den ser ud til at være elgammel. Se! Han løfter noget op fra kassen. Det er en bog, men den... Villas går i stå.
Han undrer sig. Der står ikke noget på bogen. Ingen titel. Intet forfatternavn. Den er bare helt sort. Han åbner den. Så holder de begge vejret. Villas hjerte står stille til sekund. Alexander måber. Det er ikke en almindelig bog. Det er en snydebog, der i virkeligheden er endnu en kasse. I kassen ligger en dukke. Hvad det, spørger Villas? Jeg tror, det er en voodoo-dukke. Alexanders stemme ryster lidt. En voodoo-dukke? Villas ligner et spørgsmålstegn. Og hvad er det nu lige, det er? Er det sådan noget gammel overtro? Hvis nok for de karibiske lande. Jeg hørte om det i skolen. Det er noget med, at man kan bruge dukken til at kaste en forbandelse over en person, man ikke kan lide. Og så? Han går i stå. Ja, hvad så? Villas drejer lygten og lyser ham i ansigtet. Så sker der noget med den, man har kastet forbindelsen over. Noget uhyggeligt. Villa skal lige til at spørge noget mere, da de kan høre mor og fars bil ude på vejen. Motoren har sin helt egen hakkende lyd. Skynd dig! Alexander tager bogen med dukken ud af hænderne på Villas. Vi må ned nu. Drengene når lige akkurat ned på Alexanders værelse, da mor og far træder ind. Har I haft det godt, spørger mor og stiller nettet med varer fra sig på gulvet. Villa snikker bare. Vi skal spise om lidt, far blander sig. Har I lavet lektier? Ja, lyver Alexander. Da de væk, siger Alexander direkte på Villas. Vi stiller bogen her og lader som ingenting. Han sætter bogen øverst på en reol mellem film og bøger. Mor vil ikke synes om, at vi har sådan noget i huset, okay? Villas siger ikke noget. Han kan ikke tænke på andet end den uhyggelige dukke inde i bogen.